Vi er tilbage med Kareem Abdul-Jabbar Challenges. Hvis ikke du kender manden, altså han er en legende. En gammel, gammel, gammel legende. Altså han er sgu, ja, han er faktisk før min tid, så han er rigtig gammel. Men han var vanvittig, unstoppable. Og det er ham, vi forsøger at booste og unlock en masse challenge med i dag. Og det indebærer, at vi i dag skal score 50 point med ham i én kamp. Det bliver svært. Damn boy, prøv lige at se det her lineup. Vi har Curry, vi har Nash, vi har LeBron, vi har Blake, vi har Kareem Abdul-Jabbar. Okay, Nash 98, god damn. Boy. Jeg har fået sådan rimelig mange kommentarer med, at Johnny, du skal ændre dit kamera. Vi tager den her, alright. Jeg har alle de her stjernespillere, men det er ham, jeg styrer nu. Kareem Abdul-Jabbar i forsvaret, eller han skulle have været i forsvaret. Øj! Og der tager han sgu lige rebounden. Det er ham, der scorer alle pointene. Han skal score 50 styks. Lad os lige give den til Nash, for så kan han forhåbentlig give den til ham der, så han kan komme ind, lave noget rigtig lækkert, og der har vi de første to point. Vi har 50 sekunder tilbage af det første quarter. Her har vi Kareem. Kareem. Driver. Skyder. Og der! Altså, vi er på 12 point med ham indtil videre. 12 point i hver quarter. Det er 48 point, hvilket faktisk ikke er nok. Vi skal gerne lidt højere op. Allen Iverson fra en pass fra Michael Jordan. Lækker spilning fra Jordan. Vi spiller virkelig også mod alle legenderne, og det er sådan rimelig op ad bakke. Okay, lad os se, om vi kan få lidt movement på Kareem Abdul-Jabbar. Ind med dig. Lige præcis. Nemt. Sådan der, mand. Og det er 14 point nu, hvilket er mere end rigeligt. Han er også on fire nu. Det er jo lækkerier. Lad os prøve at få dækket Iverson så godt vi kan. Op og blok. Det lykkes absolut ikke. Iverson, han har sådan en vanvittig driver in traffic. Han kan bare tænke Kareem Abdul-Jabbar. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det vil sige, men der er ild i ham. We on fire. Step up, bend up party. Han er fuldstændig latterlig åben, men han vil altså brænde det nemt skud, han nogensinde har set i hele sit liv. Så det er super duper nedtur. Hold da ferie. 5 sekunder left. Vi skal have en lang spilning her ind til Kareem. Kareem, do your thing. Ja, boy! 16 point i det første quarter. Vi er on pace til at ramme de 50. Den der rammer du ikke, James. LeBron James, han hold. Okay, ja, okay. Jeg regner ikke med, at vi vinder den her gang, men det har vi heller ikke behov for. Vi skal bare ramme de 50 point med Kareem Abdul-Jabbar. Og Kareem Abdul-Jabbar prøver at komme ind. Han er omringet af 3. Hvorfor er de også så mange på ham? En glimrende defender, men du er åben. Nej, jeg kan jo så ligesom regne ud, at når jeg når halvvejs, så skal jeg være på i hvert fald 25 for at være halvvejs, ikke? Gerne mere. Det er da det lorteskud, jeg håber, at den går i, men det gør den. Det var et lorteskud. Larry Bird fra hjørnet. Han får den lige igen. En med dig lige. Så, ja da! Og en fejl. Ej, hvor lækkert. Så får vi sgu også lige et penalty shot. Let's do this. Ja da! Vi er allerede på 27. Og Jordan, han ydmyger os for sindssygt. Nu er han on fire. Oh, goddammit. Michael Jordan, han har sådan en fest. Det er godt, vi ikke skal vinde kampen. Det tror jeg ville have været et problem på at sige. Han er bare klar, Jordan. Han er bare klar. Men heldigvis så er min Kareem endnu mere klar. Lige præcis. Smukt. 39 point. Vi har stadigvæk 2 minutter tilbage i tredje quarter. Okay, John Wall pumper bolden lidt her. Skyder. Det var en fejltagelse. Okay, ind med dig, Kareem. Ind med dig. Godkendt. Driver. Dribler lidt ind til Jabbar. Nemme point igen. Kom nu bare, LeBron. Gør nu noget. Lad være med at stå og pumpe den bold i evigheder. Det er fandme ligesom i virkeligheden. Alright. Kareem, ind med dig. Du ved lige præcis, hvor du skal stå. Du er så vanvittig, jo. Der er du. Kæft, det er nemt. Det har 49 point, ladies and gentlemen. Kareem Abdul-Jabbar, han er på 49 point, og vi er stadigvæk 3 minutter tilbage, og jeg står lige og guarder LeBron James. Han vil ikke have noget af det. Han spiller bolden videre til Duncan, som hvad står bare og glor lidt. Okay, og tilbage til Iverson. Han driver godt nok for sindssygt, og det er rimelig nemt for. Men vi kommer nu til possession, hvor jeg rammer 50 point med... okay, voice crack gang i milliard. Kareem Abdul-Jabbar, Kemba Walker, pumper bolden. Venter på, at Kareem Abdul-Jabbar, han gør noget. Han gør ingenting. Jo, det gør han. Han... der, Kareem... spiller bolden tilbage. Johnny, det er lidt et mærkeligt angreb, jeg har gang i her, men der, hold nu ferie. Det nemmeste, jeg nogensinde har gjort. 51 point. Kareem Abdul-Jabbar challenge completed. Score at least 50 points and win the game. Are you fuck? Win the game! Mission failed. We'll get him next time. Men altså, ikke tænk på det. Ikke tænk det mindste på det. Overhovedet ikke tænk på det. Altså, jeg gør det bare igen. Easy peasy. Den her gang, der gør jeg det. Easy! Ej, jeg tror faktisk overhovedet ikke, det bliver easy. Selvfølgelig sætter han begge skud. Altså, not gonna lie, det er fandme godt nok presset. De er foran 19 af dem.
Alle mine 18 point har til gengæld kommet fra Kareem Abdul-Jabbar. Så jeg er sygt godt med ham. Men problemet er bare, at jeg er sgu ikke sikker på, at jeg kan vinde den her. De sagde dem godt nok. De hissy. Nice rebound fra Kemba. Og se om han kan få lov. De dobbeltteamer mig igen nu. Jeg prøver virkelig bare desperat, og jeg får den i der. 20-19. De har 14 sekunder. Hvor kunne det være badass, hvis nu de kunne gå i andet quarter med en føring? Please see. Okay, never mind. Virkelig svært at gøre noget som helst rigtigt, synes jeg. Prøv at se, om jeg kan få den her til at gå i. Ja tak. Okay. Curry er inde igen. Jeg tror, det her slagets gang skal være, det er, at Curry han bare begynder at pumpe de syvste træer i hele verden. Så kan vi indhente lidt. Det var til gengæld et virkelig dårligt skud, jeg aldrig skulle have taget. Men jeg valgte så at tage det alligevel, fordi jeg begynder at blive lidt små desperat. Heldigvis for mig, så gik den i. Så nu er. Der er time out. Så kunne man prøve med Curry. Altså, Kareem er ikke inden alligevel. Så kunne man prøve. Ej, det er et dårligt skud. Det er ud af balance og alt muligt. James til gengæld. Blake Griffin! Og vi har en Curry, der bare er klar på ting her. Please see, den går i. Nej! Og Nation får rebounden. Vanvittigt. Ud til LeBron James. Helt åben træer. Den skal du ydermame sætte, den der. Jeg sværger. Nej! Curry. Sindssygt. Ja! Jeg tænker, mens Kareem han får en pause, så kan Curry bare få lov til at pumpe træer og forhåbentlig tage føringen. Hvor er det vigtigt. Altså, Curry. Han er brandvarm. Okay, vi har også Steve Nash. Det er faktisk vores allerbedste spiller. Skulle man prøve. Han er godt nok guardet af Jordan. Lad os lige prøve at se, om vi kan få et eller andet slags screen. Det er ikke en 3'er, tror jeg. Jeg træder på linjen, tror jeg. Ja, yeah, det var en 2'er, desværre. Ah! Oj! Okay, den fortjener de. Skal Nash guard Jordan? Det skal nok blive rigtig sjovt. Kun foran med 1, og vi har fået 0 point det sidste stykke tid med Kareem Abdul-Jabbar. Så alt det er bare smukt. Nash prøver en 3'er. Lykkes! Sådan, mand! Okay, det er ret intens det her. Nu er de foran med en. Kareem Abdul-Jabbar har lige mistet et skud. Det var også lidt langt til ham. Jeg troede, han kom tættere på. Åben skud til Iverson. Det er ret intens det her. Nu er de fandme foran med en 3'er. Og jeg bliver snart nødt til at begynde at bombe point med Kareem igen. Fordi at han mangler points. Han er lige ved at tage bolden. Oh my god. Tilbage til Blake Griffin. Skal LeBron have lov til at pumpe en i hjørnet. Bag ham ryggen. Spilning for Blake Griffin, og LeBron rammer en klasse træer. Og så er vi tied up. Så er det helt lige igen. Altså den her roster, jeg spiller mod. Jordan, Shaquille O'Neal, Robinson. Altså alle legenderne. Det er fandme godt nok. Det er op og bakke. De er Iverson. Han har også bare bumpet point hele kampen. Og nu. Ham får ikke stoppet, tror jeg. Nej. Satans. Skulle Curry have lov. Hvorfor ikke? Han er så vanvittig Curry, man. Så vi får en main. Vigtigt. Ah, men så close. 51-50 til mig. Shaq, han brænder. Straffes. Nej. Så vi stadigvæk får en main. Sindssygt. Men vores Kareem, ikke også? Han har nærmest ingen point. Ej, han skulle på den anden side af ham. Jeg bliver nødt til at bare prøve et eller andet her. Satans, man. Han har 26 point. Han er kun lige over halvvejs. Og vi er langt over halvvejs i kampen. Det var også et latterligt dårligt angreb, det der. Jeg prøver virkelig desperat på. Ej, okay. Elendigt forsvar. Iverson 360 spinner rundt. Han får den ikke i dog, og så fejler vi fandme ham der. Det her, det er noget pis. Sidste 9 sekunder i kampen. Skyd nu den bold, men han trækker ud af for sindssygt. Det ender med, at han slet ikke når at afslutte, fordi han er så freaking... Satan, mand. Det... Okay, så skal vi have en vanvids træer. Det går nok Kemba, der griber bolden her, hvilket... Sætter en 3'er, men vi er stadigvæk bagud med 3, 61-58, og vores Kareem Abdul-Jabbar. Han har slet ikke nok point. Jeg tror, han mangler at score 20 eller sådan noget. Og så begynder det sidste afgørende fjerde quarter. Der er 5 minutter tilbage. Vi er kun bagud med 3, så det er ikke... Vi ville selvfølgelig gerne have været foran med 3, men det er ikke verdens undergang whatsoever. Ej, det er godt spillet. Et blok! Ej, men vi får den ikke tilbage. Ej, nej. Og så får de nye... Nej, de får ikke nye sekunder. De skal afslutte. Han rammer. Of course rammer han. Of course. Vi fik altså et godt stop. Og Kareem, han skal nærmest have bolden hver gang her. Han skal score 20 point det her en quarter. Hvordan det nogensinde skal lade sig gøre? Ej, du når den over. Og så brænder vi det første. Nærmest åbne skud, han havde. Han havde engang en defender op i ansigtet. Og nu begynder tiden for alvor at tække ud for os. Og de bruger selvfølgelig, jeg ved ikke hvor meget tid på deres angreb. Og så har vi ham der Robinson, der kommer med LeBron. Og får et latterligt blok, men han får den alligevel i. Og det er så demotiverende, som noget kan være det der, når man virkelig føler, at man laver noget sindssygt diff, og så alligevel løst det ikke. Okay, hurtig point der. Det første minut, der er gået, vi mangler 18.
guys. Tak fordi I har set den her video. Jeg håber I giver den et like. Selvfølgelig subber til kanalen, hvis I har været underholdt. Jeg har været underholdt. Det har været en god kamp. Men desværre. It was not enough. 81-74 blev det til dem. De stak af til sidst, og jeg fik heller ikke scoret mere end 40-42 point med Kareem Abdul-Jabbar. Den blev svær den her.